køre. Jeg er den største. Ude på landet var der en gammel gård, og i den boede der en gammel herremand, som havde 3 sønner, der var så rummelige, at det halve var nok. De ville fri til kongens datter, og det turde de, for hun havde fortalt, at hun ville gifte sig med den mand med det største indhold. Med indhold, der mener prinsessen selvfølgelig areal. Alle bejlere var puttet op til slottet. Det eneste krav var, for at det skulle være for alle, at de alle var firkanter og havde en forestående omkreds 11. De 3 brødre forberedte sig nu i 8 dage. Det var den længste tid, de havde til det, men det var også nok, for de havde forkundskaber, og de var nyttige. Den ene var den spidse og skarpe kong Kævkurt, som mente, at med hans figur måtte han være den rette for prinsessen. Derudover var han så fin af fingrene, at han var meget dygtig til at vurdere scenen. Det er mig, der får prinsessen. Den anden bror havde meget lange stænger, nok var de skæve, men lange, det var det. Det var han så glad for, at han ikke kunne fare med. Han hed Skæveben Sten, og han mente, at han var den eneste rigtige for prinsessen. For at kongen der. Den tredje bror, Grave Hassan, førte sig frem og følte sig højt hævet over de andre. Og derfor var han ikke i tvivl om, at han var den rette for prinsessen. Jeg sværger, at jeg får den prinsesse. Og så gav deres far hver en dejlig hest. Alle tjenestefolkene var nede i gården for at se den til hest, og i det samme kom den 4. bror. For der var 4, men der var ingen, der regnede ham med som bror. For han var den lille og tykke, havde ingen særlige evner og var bare lidt for firkantet. Og hans navn var Rumpe Hans, men de kaldte ham Klods Hans. Hvor skal I hen, siden I er i statstøjet? Spurgte Klods Hans, og så fortalte de dem. Hele den, så må jeg nok med, sagde Klods Hans, og brødrene lå af ham. Far, lad mig få en hest. Råbte Klods Hans. Jeg får sådan lyst til at gifte mig. Tager hun mig, så tager hun mig. Tager hun mig ikke, så tager jeg hende alligevel. Men det ville faren slet ikke høre på. Dig giver jeg ingen hest. Du er jo alt for firkantet. Nej, dine brødre, de er statskæbe. Må jeg ingen hest få? Sagde Klods Hans. Så tager jeg bare en gedebuk. Den er min egen, og den kan godt bære mig. Og så satte han sig skrevs over gedebukken, stak sine hæle i siden på den, og for afsted hen ad landevejen. Her kommer jeg, sagde Klods Hans. Og så sang han så det skindrede efter. Men brødrene red ganske stille forud. De talte ikke et ord. De måtte tænke over alle de gode vinkler, de skulle ses fra, for det skulle nu være så udspillet. Da Klods Hans indhentede dem, råbte Grave Hassan. Klods Hans, man skrid hjem til dig, han døde. De 3 ældste brødre ankom til slottet. Holdt ved byens port, der fik frierne nummer, eftersom de kom. De blev sat i række, 6 i hver led, og så tæt, at de ikke kunne bevæge sig. Alle landets øvrige indbyggere stod rundt om slottet, lige op til vinduerne, for at se kongedatteren tage imod frierne. Nu kom den af brødrene, som var den spidse og skarpe. Jeg hedder kong Kævkurt, og jeg er den største. Nej, herre kong Kævkurt, du er ikke den største. Ved at spejle din indbukning til en udbukning frembringes en konveks firkant, og den har et større areal end du. Så sagde Du er ikke væk. Så kong Kævkurt blev ked af det, men nu vidste han, at alle konvekse firkanter indeholder begge deres diagonaler, og det betød, at de havde et større areal på samme omkreds som ham. Dermed meddelte prinsessen, at alle ikke-konvekse firkanter skulle forlade slottet. Inden kom den anden bror, som havde skæve stænger, men lange stænger. Og her er Skæveben Sten, og er den største. Skæveben Sten, kære herre, Skæveben Sten. Det passer ikke, for ved at erstatte dine 2 nabosider uenslængde med sider af samme længde, frembringes en firkant med meget større areal end dig. Og så sagde prinsessen. Du er ikke væk. Jeg Skæveben Sten kunne ikke helt forstå det, men prinsessen bad gå hjem og overbevise sig selv om, at en trekant med fastholdt grundlinje og med 2 sider af samme længde omslutter det største areal, altså når det er en ligevindet trekant over grundlinjen. Den tredje bror førte sig ivrigt frem og fra inderdøren.
så smuk er jeg heller Drage Hassan, og det må du godt tro, jeg er den største. Drage Hassan var meget overbevist, da han jo netop var den figur, prinsessen nævnte før, med 2 ligebenede trekanter over bundlinjen. Prinsessen kiggede længe på Drage Hassan, og pludselig indså hun, at hvis man delte Drage Hassan på den anden led, fik man nu 2 symmetriske trekanter. Og ved at gøre dem ligebenede, kunne man få et større areal. Og så sagde prinsessen: Du er ikke væk. Prinsessen sendte nu alle de bejlere væk, som ikke kunne præstere 2 sider over deres diagonaler. Det vil sige, at alle deres sider skulle være lige lange. Timerne gik, og flere firkanter vendte hjem, uden overhovedet at have mødt prinsessen, da de på forhånd var blevet kasseret på grund af deres form. Tilbage i konkurrencen var der nu kun én, det var Rompen, Klodshans, og han red på gedebukken lige ind i stuen. Jeg hedder Klodshans, og jeg er den største. Inden prinsessen nåede at reagere, fortsatte Klodshans. Det er forholdsvis nemt at regne mit areal ud, for det er netop produktet af min højde og min kantlængde. Og da min areal er størst, når min højde er størst, var jeg omsluttet det største areal, netop når alle mine vinkler er rette vinkler. Sådan her. Du er et kvadrat. Du har det største indhold, rummer det meste, du har det største areal. Du skal være min mand. Og så fik Klodshans konge fik en kone og en krone og sad på en trone. Og kunne konkludere, at alle kvadrater er den firkant, som har det største areal med omkredsen L. Og de levede lykkeligt til deres dages ende.